Du skal nu til at bruge kantbukkeren ved Aarhus Sæk, og du skal bukke manuelt. Når du gør det, får du det her skærmbillede. Her vil du kunne vælge dit overværktøj. Det står præget ind i enden. Her skal du vælge dit underværktøj, og husk V-åbningen, det skal være 8 gange godstykkelse. Her der står tallet også præget ind i enden af, hvilket nummer de har. Her skal du vælge, hvilket materiale det er, du skal bukke. Nummer 1, det er stål. Nummer 2, det er aluminium. Nummer 3, det er zink. Nummer 4, det er rustfri. Her, der skal du vælge, hvilken godstykkelse det er, at du skal bukke. Hernede, der er det pladelængden, du skal bukke. Du skal indtaste. Det er altså, hvor langt det stykke det er, du skal bukke. Du skal indtaste her. Her, der skal du indtaste bukkemetoden. Det vi bruger her, det er luftbøjning, og den har nummer 0. Her, der kan du korrigere dit buk. Det vil sige, efter du har lavet dit prøvebuk, så vil du korrigere dit buk, så det får den rette vinkel. Hvis den får for lidt, så skal du sætte et minus foran her, og hvis den får for meget, så skal det bare stå som her, altså et plus foran. Her, der kan du indtaste vinklen, du skal bukke i. Det her, det er de 2 akser, der er ude, hvor meget de skal trykke med. Når du har indtastet, så skal de her 2 tal helst være rimelig ens, så er vi sikre på, at de bukker lige. Mute, det betyder, hvor den går fra at have hurtig lukkehastighed og over til at være pressehastighed. Det vil sige, at den går ned i hastighed. Det er der, hvor den gør det, der står her. Trykaflastning, det er der, hvor den går fra at være færdig med at trykke, og så til den går op igen, der kan indstilles her. Kraft, det er det maksimale kraft, den bruger for at lave dit buk. Herover har vi din x-akse. Det er dit bagstop, du kan indstille her. Nedenunder kan du indstille, hvor meget den skal gå tilbage. Når kniven den lige rammer pladen, så vil bagstoppet gå tilbage. Det er en fordel, hvis du har flere buk på den samme plade. Hernede kan du indstille åbningen, altså hvor langt der skal være mellem kniven og under matricen, når du er færdig med at bukke, hvor langt den skal køre op. Her kan du indstille din hastighed, altså hvor hurtigt den skal køre. Her der indstiller du, hvor hurtigt den kører, når den bukker. Her der indstiller du, hvor lang tid den skal holde bukket, i det at kniven er helt i bund. Og her der kan du indstille parallelismen. Det vil sige, hvis du skal bukke skævt med vilje, så kan du indstille på de her 2 akser, hvor skævt de skal bukke. God fornøjelse med at bukke på kantbukkeren ved Aarhus Sæk.